Slim præsenterer til næste år et formidabelt setup. Jeg har en ny kunstner på programmet til næste år til Slim. Udånder. Men han har det at sige ammo. Første gang nogensinde opfører han sit Dark Ambient nummer. I tried to come and embrace. Glæder til en unik oplevelse fra hele vejen fra Slovakiet. Udånder. Glæder jer. Det bliver fedt.